Velkommen til, Camilla. Tak skal du have. Vi i Change Group kender jo Camilla, har arbejdet med dig et par gange efterhånden. Det er vores bæredygtighedskonsulent, Ditte Dejgaard, som nogle af jer havde fornøjelsen af at høre sidste webinar, der har introduceret os i Change Group til Camilla, hvor vi i vores strategiarbejde herinde blandt andet har arbejdet med FN's verdensmål. Og for os var det jo meget fluffy og ukonkret til at starte med, og der hjalp Camilla os det med at være meget mere konkret og forankret i den måde, vi kan arbejde med verdensmålene herinde for. Så derfor så tænkte vi, at et webinar med dig kunne være en rigtig, rigtig god idé. Du arbejder jo hos Sourcing House som CSR-specialist, og Camilla rådgiver virksomheder inden for blandt andet bæredygtig udvikling og selvfølgelig verdensmålene. Og du har jo arbejdet case-baseret med verdensmålene i en del år efterhånden, siden 2018, må jeg fortælle. Og holder dig jo selvfølgelig opdateret med de seneste tendenser inden for lovgivning og bæredygtighed generelt, men også mange andre ting. Vi skal jo ind på en masse spændende ting i dag, hvad vi sådan lige kan nå på en lille time. Først så vil det være noget begrebsafklaring og noget kontekst og historie inden for verdensmål. Og så vil vi komme ind på verdensmålenes sammenhængskraft og perspektiver. Så vil det være lidt mere fra verdensmål til virksomhedsmål, altså verdensmålenes potentiale, arbejde med verdensmålene både i proces og praksis, og så hvordan andre virksomhederne bruger verdensmålene. Så lidt inspiration, hvis vi kan nå det til sidst. Ja, præcis. Det er mega godt. Der kommer bare spørgsmål undervejs. Hvis I får nogle spørgsmål, så er jeg på sideløbende på chatten, så der skriver I egentlig bare. Der vil også være nogle spørgsmål, hvor Camilla og jeg lige vil spørge ind til, hvordan I arbejder med verdensmålene og nogle andre ting, så der skriver I også bare i chatten. Så vi samler op på tingene løbende. Og så vil vi sende slides ud efterfølgende og optagelsen af den her til jer, der har deltaget. Så med de ord, så vil jeg bare give stafetten videre til dig. Tak skal du have, og godmorgen alle sammen. Jeg har virkelig glædet mig til i dag, og sådan hele webinarformatet, det er totalt ny i, så det er mega spændende. Men verdensmålene har jeg trods alt snakket om en del gange, så det er ikke noget nyt for mig, men har glædet mig til at fortælle jer om det i dag. Jeg skal lige se, om den her måske virker. Det skal vi nok få til i hvert fald. Ja, og ellers så hopper vi ind. Jeg tænker egentlig bare, at vi hopper lidt videre og starter med dagens første spørgsmål. Så hvor godt kender I derude til verdensmålene? Del det endelig mere, så kan vi lige se, hvad er stemningen. Er det noget, I har mega godt styr på, eller er det stadigvæk sådan lidt ukendt territorie? Det må I gerne lige skrive til os i chatten, så kan vi lige give det et par sekunder, inden at lidt ukendt, hvad der er skrevet. Ja. Jeg kender dem ret godt. Mega fedt. Så det er et bredt spektrum. Ja, så er der nogle lidt specifikke der. Ja. Og klima 13 står der. Og stadigvæk ukendt, ja. Ej, dejligt, I byder ind. Det er mega fedt. Super godt. Så har jeg også lidt en idé om afsættet for i dag. Og så tænker jeg ikke, det er helt åndssvagt, at vi starter med sådan en begrebsafklaring, for jeg kan altid godt lide sådan at bryde det helt ned og få det gjort helt sådan nemt at forstå, eller i hvert fald få lagt et godt grundlag for sådan en basisviden inden for målene. Så dem, I helt sikkert kender, de danske begreber, det er verdensmålene, det hedder de jo, og har den her undertitel for bæredygtig udvikling. Så har vi delmålene, og så har vi det, der hedder indikatorer. Jeg ved ikke, hvor mange af dem her I stødt på, men det har jeg også et spørgsmål til senere, så det kan være, at I måske ikke kender nogen af dem her, ellers også helt fair, hvis I ikke gør, når nu det er ukendt vand. Så har vi de engelske betegnelser, og det er nok også nogle, jeg kommer til at smide ind imellem. Jeg kan tit komme til at kalde det SDG'erne, og så glemme, at så ved folk ikke nødvendigvis, at det er verdensmålene. Men det er den engelske betegnelse, og så har vi delmålene, som hedder targets på engelsk, og så hedder indikatorer meget nemt indicators på engelsk. Når vi kigger på verdensmålene, så er det jo sådan her, de ser ud. Dem kender I helt sikkert.
Der er 17 af dem. Det er ikonerne, vi kender det. De her helt store målsætninger, der er blevet sat for, hvor vi vil godt se den bæredygtige udvikling gå hen. Hvad er det for en verden, vi skal leve i? Og det er jo så allerede i 2030. Der er lidt vej endnu, men det er ligesom den ramme, der er sat. Og de ønsker, der er sat for den verden, vi skal leve i. Nu har jeg bare taget verdensmål 6 med som eksempel lige for at vise strukturen. Nej, slide skifter ikke for mig. Jeg håber ikke, det er alle, der sidder med det. Nej, fordi det burde være, at Ja. den runde vil vise, altså den røde ring vil vise. Det lyder lidt mærkeligt. Nej, ikke for mig. Okay. Ellers vedkommende, der har problemet, prøv at gå ud af mødet og så ind igen. Det plejer at virke for mig med sådan en fejl 40 nogle gange. Ja. Men jeg hopper i hvert fald lige videre. Fordi at hvert verdensmål jo så også har de her delmål til sig. Og for eksempel verdensmål 6, de har jo så 8 delmål. Og der er 169 i alt. De fordeler sig ikke lige lidt på alle verdensmålene. Der er nogen, der har flere end andre. Og det er måske også med god grund, fordi der er helt sikkert nogle udfordringer, der er noget større og mere komplekse end andre. Men de 169 delmål er dem, jeg altid tyr til, og det synes jeg også er en vigtig pointe, I skal gå med herfra i dag. Fordi det er delmålene, som gør verdensmålene i hvert fald mindre fluffy og mindre sådan uhåndgribelige. De kan godt være meget store, man kan være lidt i tvivl om, hvad er det egentlig, de lige mener med rent vand og sanitet, altså hvad er det for en størrelse, så er delmålet sådan en rigtig god måde til at se, jamen, hvad er ambitionen for det her mål, hvad er det for nogle tanker, der ligger bag, og hvordan ønsker de at se handling på det. Det er det, som delmålene kan, og som de er rigtig gode til. Så vil man jo også godt kunne måle lidt på, hvordan klarer vi os så på de her verdensmål, fordi der er jo 193 medlemslande, der har forpligtet sig til de her verdensmål og er blevet enige om, at det er den vej, vi skal. Mangler med lyd. Hey, vi må se. Ja. Men uanset hvad, så er der jo en masse lande, der har forpligtet sig til det her, og man skal jo så også kunne måle på det og rapportere ind på det og se den udvikling, og det er der jo så lavet de her indikatorer på, sådan så vi faktisk kan se, om der sker den forandring, man gerne vil se. Og som I kan se på slidet her, så er det stadigvæk verdensmål 6 med sin overtitel, og så er der til hvert enkelt delmål, så også nogle indikatorer. Skide godt, Bodil, det er mega dejligt at høre. Men så har hvert delmål de her indikatorer, så vi kan se, rykker vi faktisk noget på målet. Og nogen har flere indikatorer end andre, fordi der kan være flere ting, der skal måles på end blot i en enkelt. Så med så langt alle sammen. Det er det her med at gøre det målbart og konkret, ikke? Altså det her med, fordi der er så mange, og det er så, det kan godt være fluffy, så for mig og for os herinde i Change Group har det været en kæmpe hjælp, det der med at bryde det ned, gøre det mere målbart på en eller anden måde, så super dejligt. Lige præcis, fordi de bliver meget store agendaer, og man kan sidde og tænke, hvordan kan man som virksomhed, og også som rådgiver, det gør jeg jo selv, hvordan kan vi, altså hvordan skal man tale om det her, og det bliver bare en nemmere måde at tale om det, når man går ned i de her delmålsniveauer, fordi der sker noget andet omkring samtalen, når man forstår lige pludselig, hvad er hensigten, og er det noget, vi så kan se os selv i og arbejde hen imod. Ja. Så hvor mange af de her begreber kendte I derude? Det vil være, I kendte dem alle sammen. Det er da bare mega skønt. Så. Mønstereleverne. Ja, så er der succes med det. Men det kunne være dejligt lige at høre, om der var noget, der var nyt for jer. Ja. Jeg synes godt, det kan være mange forskellige begreber, og nogle gange lidt fluffy, og finde rundt i nogle gange, hvad hører til hvad. Men det der med at finde ud af, hvad skal vi bruge det til? Hvad er intentionen bag det for os? Og hvordan kan vi måle på det? Hvordan kan vi sikre noget rapportering og fremdrift på det? Det gør det dejligt konkret en gang. Ja, og så er der jo nogen her, der har sat nogle tanker og idéer, så kan man jo tage det, og dejligt Annie. Så kan man jo tage dem og bruge dem på den måde, ikke? Og, netop kompliceret at navigere i det helt rigtigt, Bodil. Det er der, hvor det tit går galt. Altså det er, fordi man slet ikke får kigget i dybden, og det er noget af det, jeg synes, der er allervigtigst, når man arbejder med verdensmål. Det kommer også ind på senere, men det her med virkelig at gå i dybden med det, fordi ellers så bliver de bare
stadigvæk fluffy og nogle ikoner, som folk får smækket på deres hjemmesider eller i deres strategier, uden at der måske reelt at man har været helt nede i at grave i det. Ja. Men lidt om historien og konteksten, bare lige kort, sådan, så I er med på konteksten og kan man sige, hele formålet med de her verdensmål. Nu var der jo verdensmål eller bæredygtighedsuge i New York for 14 dage siden, tror jeg, hvor at de lige lavede en opdatering på målene og var sådan, hallo, råbte totalt alle verdensledere op, fordi at vi er halvvejs, og der er rigtig langt til mål. Så det var jo mega fedt lige at få sådan en webinar ind her. Meget relevant. Meget timing. Aktuelt. Men de blev jo vedtaget af verdens stats- og regeringsledere på FN-topmødet i New York den 25. september 2015, så de har jo lige haft 8 års fødselsdag simpelthen. Intet mindre. Og det, der var så særligt ved verdensmålene, var, at de markerede sådan en hidtil uset ambitiøs og transformativ udviklingsdagsorden. Altså det var ligesom ikke noget, man havde set før. Så mange gå sammen, og så mange blev enige om, hvor er det, vi godt vil hen. Og så trådte de så i kraft 1. januar 2016, og skal ligesom frem til 2030, det skal de jo stadig, fordi de er jo stadigvæk aktuelle, der er stadig 7 år endnu, ligesom sætte kursen for os, og hvordan er det, vi vil have, at den her bæredygtige udvikling skal ske. Så vi tager højde for både mennesker og planeten. Men de er ikke nået så langt på de her 8 år, som de måske har haft ambitioner om til at starte med. Og man så det faktisk der er jo også nogle delmål, som refererer til 2020, som man jo kunne se ikke var kommet i mål. Og der er også der har corona særligt haft en kæmpe påvirkning i forhold til det tilbagegang på rigtig mange mål, som jo selvfølgelig er super uheldigt, men jo også noget krise, man nok heller ikke havde forudset, så det er også sådan, hvordan balancerer man de kompleksiteter. Det er rigtigt. Afsættet for verdensmålene, det var de her 2015-mål, den ved jeg ikke, om nogen af jer kender. Jeg kendte dem personligt ikke. De er ikke blevet brandet lige så meget som de 17, vi har nu. Men de her Millennium Development Goals, der var 8, som man arbejdede med fra 0'erne til 2015. Og det var faktisk de her mål, og den succes, man så med dem, og den udvikling, der var på de mål, som gjorde, at man faktisk gjorde det endnu mere ambitiøst, og så lavede de 17, vi har i dag, fordi man kunne se, at jamen okay, når vi sætter os noget for, skaber nogle målsætninger for, hvor vi vil gerne tage vores verden hen med de mennesker, vi har, og den planet, vi har, så kan vi faktisk ændre noget. Og det synes jeg er en ret skøn fortælling. Det man så var meget ops på med de nye, der kom, det var så lige at få dem brandet lidt bedre. Det er den grafiker, de har haft på der. Præcis. Så der var noget kommunikationsmæssigt, der skulle være til at forstå, og også det her med at finde nogle ikoner, og et sprog og noget visuelt, som ligesom kunne gå på tværs af landegrænser, uden at man ligesom forstyrrede nogen, og nogen spiser ikke med kniv og gaffel, nogen spiser med pinden, og nogen spiser ikke kun på flade tallerkener, for hvis vi spiser suppe eller sådan noget, så er det måske bedre i en skål, og der går ligesom mange tanker forud for det her. Men det har været den vigtigste målsætning med de her 17, selvfølgelig udover at nedsætte dem og blive enige om, hvilken agenda det skulle være, så var det også der med, hvordan får vi det virkelig ud og leve, sådan så alle tager aktiv del i dem, og ved, hvad det er for en størrelse, og hvorfor de er så vigtige. Men vi kan lige tage dem sådan lidt hurtigt. Jeg kommer ikke til at dykke ned i hver enkelt mål, fordi så kunne vi være her et par timer endnu. Et webinar per mål. Ja. Men de første 6 er sådan et ret, hvad kan man sige, der er fokus rigtig meget på de her sådan basale behov, kan man sige det sådan, for os mennesker. Det, der sikrer, at vi kan rykke noget på alle de andre mål i virkeligheden, og det, der gør, at vi har et anstændigt liv, og kan føre det liv videre til de næste generationer, og sikre vores børns fremtid, og alle de her ting. At vi lever i en verden, hvor vi har sunde, gode mennesker, og kan leve retfærdigt. Så er der de næste, det synes jeg er sådan et godt eksempel på, sådan de mere strukturelle ting, altså hvordan er det så, når vi har alle de her basale behov på plads, og når man kan sige, at den forudsætning ligesom er bygget, så kan vi også begynde at rykke på nogle af de her ting. Vi kan også gøre det inden, fordi der er selvfølgelig nogle dele af verden, hvor vi er ret langt på de første 6.
Men det her med, så er der ligesom nogle strukturer og nogle måder, vi indretter os på, som vi så skal rykke på. Og der er sådan noget mindre ulighed, end hvordan får vi fordelt ressourcerne ligeligt, og hvordan sørger vi for, at alle er med, både internt i et land, men også på tværs af landegrænser, så vi ikke bare sidder her i Vesten og har det mega fedt, og bare udnytter ressourcer helt vildt, men at der også er nogle andre mindre privilegerede lande, som får adgang til det samme. Så er der de 3 her, nummer 13, 14 og 15, som virkelig handler om sådan planeten og den forudsætning, der ligesom ligger bag, at vi kan alt det fra de forrige mål. Fordi hvis vi ikke har nogen planeter og ikke har nogen ressourcer, så bliver det ret svært at komme nogen vegne på de andre mål. Man kan sige penge, vi kan ikke spise penge, vi kan ikke tage det på som tøj, vi kan ikke drikke dem, det er lidt svært. Så vi har jo skabt en økonomi, som er baseret på de her ting, og det er ressourcerne, der gør, at vi kan indrette os, som vi har gjort. Så det er jo ligesom også en forudsætning, og noget, vi er nødt til at passe på. Og så er der 16 og 17, de sidste 2, som jo er sådan lidt en sjov størrelse, for nogen godt kan være sådan lidt fluffy, men man kan sige, uanset hvor vi er, og med alle de her mål, vi ligesom skal efterleve og komme i mål med, jamen så er vi nødt til at have nogle partnerskaber, der kan drive det, og det er både internt i et land, men det er også på tværs af landegrænser, når vi har sådan en global økonomi, som vi har, men også at sikre, at vores institutioner og den måde, vi skaber vores strukturer på, jamen også er retfærdige og er stærke og sørge for at opretholde et fredeligt og retfærdigt system. Så det var lidt om målene. Det var også noget, det Ditte sagde til introduktionen sidst, altså hvor hun sluttede faktisk af med vores tidligere webinar med at sige, at det her det handler om partnerskaber, det handler om, at vi kan ikke gøre det hele selv. Nej. Så med det i baghovedet, med det i mente, der giver det rigtig fint værdi. Ja, og det vil I også se nu, når vi hopper videre til næste skridt her med verdensmålets sammenhængskraft. Der er verdensmål 17 bare altid sådan ret central i det, fordi hvis vi skal rykke noget overhovedet på nogle af de her mål, jamen, så er vi nødt til at bruge vores partnerskaber til det. Ellers så bliver det i hvert fald en meget tung byrde, vi skal løfte alle sammen. Både hvis man er virksomhed, eller hvis det er civilsamfund, eller regeringer, eller hvad det nu måtte være. Ikke? Fordi det I kan se her, det er en illustration fra verdensmålene.org, som jeg synes er ret fint til sådan at vise, hvordan hænger de her sammen, eller hvordan kan man gruppere dem og tænke dem i nye sammenhæng. Jeg bruger tit den her, når man snakker sådan lidt ESG-sammenhæng, fordi vi har noget miljø- og klimamål hernede, som kan være E'et. Vi har mennesker og samfund, som kan være S'et, og så har vi økonomi og teknologi, som kan være G'et, og så har vi verdensmål 17 inde i midten, som bare føder ud i dem alle sammen, og hvor man også kan se, at de hænger alle sammen, hvis vi vil gøre noget på økonomi og teknologi, så er vi også nødt til at have nogle mennesker, som kan drive det, og et samfund, der kan drive det. Og miljø og klima skal også føde ind til den økonomi og teknologi, vi har. Så det er sådan, hvordan får vi balanceret det hele rigtigt. Så er der den her, som jeg synes er virkelig fantastisk. Jeg tror, det er en af mine yndlingsillustrationer til verdensmålene, men det er Stockholm Resilience Center, der har lavet den. Og som jeg synes er sådan en god pendant i virkeligheden til donutøkonomien og det her planetære grænser. Hvordan forstår vi det i forhold til, at vi har noget biosfære og de verdensmål, der hører til der? Jamen, hvad er det for nogle planetære grænser, vi arbejder indenfor, eller hvad er det for nogle ressourcer, vi arbejder med? Og så har vi vores samfund i midten. Hvad er det for nogle behov, og sådan, hvordan er det, vi har struktureret, som vi gerne vil sikre, at alle mennesker har adgang til? For at sikre et dejligt anstændigt liv. Og så har vi så økonomien i midten. Hvad er det for nogle kræfter, der driver det? Og så igen kan man se, 17 står i midten. Den går igennem det hele. Nå, det er det, der menes med pin. For jeg tænker, det ligger oppe i toppen. Okay. Nej, så den kan ligesom gå igennem på dem alle sammen. Okay. Den driver det. Og den synes jeg også er ret fint. Så det der med lige at få det sat i nogle rammer i forhold til nogle begreber, man måske kender i forvejen, og det tænker jeg måske kan være meget ret for jer derude, som måske arbejder med nogle andre interesseområder, eller hvor det kan være fedt at kunne koble det på en anden måde. Jeg har også en virkelig hardcore model, og jeg ved ikke, hvor meget jeg skal gå ned i dybden med det nu, fordi der var mange år, det var virkelig, altså, hvor det stadigvæk var lidt ukendt, men den er fra Catherine Richardson. Jeg tænker også, det siger lidt om, hvorfor den kan være så kompleks. Skøn professor og virkelig dygtig kvinde.
men hvor hun har delt det op sådan noget med, hvad er det for nogle ressourcer, vi har liggende oppe i toppen, og hvordan er det så, vi sikrer human well-being, altså hvordan har vi det altså godt. Og så sætter hun verdensmål 10 som det her linkende mål til, hvordan sørger vi for, at alle har det godt, og at vi får fordelt ressourcerne rigtigt, så alle kan leve det her anstændige, retfærdige liv. Og så placerer hun nogle andre mål ude i siden, til noget af det, der skal være med til at transformere det, altså hvad er det, der skal drive den her forandring. Det er den måde, vi strukturerer os på, det er den måde, vi har industri på, det er den måde, vi producerer på. Det er men alt muligt. Så det er interactions, altså det er linking mellem de forskellige. Lige præcis, ja. Den er lidt mere kompleks, men til jer, der synes, det kunne være spændende at kigge på senere, så har jeg den i hvert fald med i slidet her, så I kan se på det. Ja, det var sådan den første del, med al infoen og noget om sammenhængskraft og historie og kontekst og det hele. Det, jeg vil fortælle lidt om nu, det er sådan verdensmålenes potentiale. Noget af det, som jo har været meget på agendaen til i dag, det her med, hvordan tager vi det fra verdensmål til virksomhedsmål, hvordan kan vi gøre det konkret. Og altså, selvom jeg har arbejdet med det i en del år, så er det bare komplekst, og det er meget forskelligt, alt efter hvilken virksomhed man kommer ud til, og det har I helt sikkert også erfaring med fra andre, hvad kan man sige, emner. Det er jo ikke noget, der kun er særligt for det her. Men det er lidt med at gribe dem, hvor de er. Og grunden til, at man synes, at det er super relevant at snakke verdensmål i en virksomhedssammenhæng, det er fordi, man kan sige, at virksomhederne er jo også en del af de her løsninger. Det er dem, der faktisk kan levere løsningerne og være med til at drive forandringen på de her udfordringer, vi ser, og som verdensmålene forsøger at løse. Og så er de også en rigtig god mulighed for mange typer virksomheder. Nu skriver de alle, det kan jeg sådan set godt give dem ret i, men det her med sådan at arbejde med bæredygtighed og vise over for omverdenen, at man tager noget samfundsansvar. Her er der jo nogen, der har sat en retning for, hvordan vil vi godt se, at den her forandring bliver drevet, så hvordan kan vi tale ind i den agenda. Så man ikke altid skal tænke helt nye tanker, eller alt muligt andet. Så er der ligesom nogen, der har defineret noget her. Kan vi se os selv i det? Så har Susanne Stormer, jeg ved ikke, om hun stadigvæk er global chef for bæredygtighed i Novo Nordisk, men det var hun i hvert fald, da den her artikel kom ud. Men de har jo også arbejdet virkelig intens med verdensmålet hos Novo Nordisk. De var sådan ret gode eksempler, eller har i hvert fald altid sådan en case, der kommer op, hvor hun også siger, at jamen, de rummer muligheder og sætter klare rammer for forventningerne til os som virksomhed og samfundsborgere. Så det er også det der med at forstå, at vi er flere om det. Men det her med, at der er altså også potentiale i dem, der er muligheder i dem, hvis man virkelig gider at gå ned i det. Så det er lidt af det, jeg vil fortælle om nu. Hvordan kan man så gå ned i det? Forskellige. Ja, og de overlapper jo ikke ret meget, men de overlapper sådan set alle sammen på en eller anden måde. Så det er mere sådan en, hvordan griber man virksomheden der, hvor de er, og ja, det er sådan lidt forskellige tilgang, men jeg synes i hvert fald, at det her verdensmålene kan rumme i forhold til at være et rammeværktøj til at forstå og kortlægge virksomhedens egne bæredygtighedsindsatser og påvirkning, fordi hvis man kommer ud i en virksomhed, hvor de ligesom godt ved, eller har taget aktiv stilling til det, de gør, men godt kan være lidt i tvivl om sådan, i hvilken relation og til hvem og på hvilket mål og sådan noget, så synes jeg, at det her er en ret fed måde at bruge verdensmålene på. Det var også det, vi gjorde med jer i hemmeligheden, det her med at finde ud af, men hvor er det, vi har påvirkning hen, og hvem er det, vi kan rykke noget med og drive forandring? Hvor er det, vi kan have en impact, og hvor kan vi faktisk konkret arbejde med de forskellige verdensmål? Ja, lige præcis. Lige præcis. Det var rigtig dejligt. Ja. Og så er der jo helt klart også nogen, der bruger det som udviklingsværktøj. Det er det, man har set med Novo Nordisk og Novozymes blandt andet. De har brugt det rigtig meget til at sikre nogle indsatser for bæredygtighed i deres forretning. De har virkelig brugt det til sådan at finde nye forretningsmuligheder. Det var ret interessant at læse, hvordan de har brugt det på den måde til ligesom at se, at der er nogle nye markeder, vi skal gå ud i, eller et nyt produkt, eller hvad det nu måtte være. Og det synes jeg er en ret interessant case, og en interessant måde at bruge det på. Ja, og så det er ikke kun, at det her det kommer lige om lidt rapportering, men at der også er, okay, det her det er en forretningsmulighed. Ja. Der er forskellige muligheder, og vi kan gribe ind i, ikke? Så det er med positivt fortegn også. Ja, lige præcis. Det synes jeg er ret genialt. Og det behøver jo ikke kun at være på forretning. Det kan jo også være i ens formål, eller i drift, hvis man gerne vil gøre noget internt
Så der kan være forskellige ting. Og så er det også et virkelig dejligt inspirationsværktøj til netop at skabe det her strategiske forandring. Det er tit i den proces, jeg i hvert fald har arbejdet med verdensmålene sammen med virksomhederne, det er meget i de tidlige stadier, når man lægger strategien for næste år, eller for de næste 3 år, eller hvordan man nu arbejder. Så er det tit der, vi går ind og snakker om det i hvert fald. Fordi så kan man lige pludselig hente noget inspiration til, skal der være noget nyt i vores forretningsmodel, eller de aktiviteter, vi har, eller de partnerskaber, vi indgår, sådan som man tager har de tanker der, og kan bruge målene til det. Fordi måske der er noget, jeg har siddet med, faktisk sammen med Ditte, været ude hos et pengeinstitut, hvor det jo også blev en øjenåbner i forhold til, men skal vi faktisk tilbyde nogle nye løsninger eller nye produkter til vores kunder? Er der noget, vi kan snakke om der, eller skal vi være mere konkrete på de partnerskaber, vi går ind i, så det faktisk rykker noget på målene? Ikke? Det er sådan, der var også god inspiration for dem at hente der. Og så sidst men ikke mindst, er det jo også en virkelig god kommunikationsramme. Jeg har nogle gange været ude ved virksomheder, hvor de jo måske i virkeligheden er født meget grønne, eller sådan kommer meget med er meget formålsdrevet fra begyndelsen, så de tænker egentlig bare meget, at det er hverdag, og tænker ikke så meget over, hvordan, samfundsansvar, men det gør vi jo, så det er det der med at få et sprog for det i virkeligheden, så de kan koble det på noget, som allerede eksisterer, hvor der er nogen, der har noget ordbrug, som man så kan tale ind i på den måde, og ligesom forstå eller få sat ord på det, vi gør, hvis det kan være en kompleks opgave. Det er det jo for nogen. Måske også med partnerskaber, at man så har et fælles sprog, så man faktisk taler det samme sprog inden for bæredygtighed, så man kan partner sammen på den måde. Ja, lige præcis. Mega spændende. Ja. Så nu bliver vi sådan helt konkret. Det håber jeg virkelig, I er klar på, for nu får I alle mine fuldkorn, sådan hvordan jeg har arbejdet med det, og har også heddet noget inspiration inden for noget andet materiale, som jeg har senere i PowerPointen. Men jeg var lidt nysgerrig, eller vi var lidt nysgerrige på at høre, hvor meget I har beskæftiget jer med verdensmålene i jeres arbejde. Er det noget, I har gjort jer i, eller er det sådan lidt ukendt territorie, så det gør man ikke helt, eller? Ja, enten på nuværende projekter, programmer, eller tidligere. Ingenting. Ikke arbejdskontekst. Spændende. Ja. Og heller ikke. Nej, det er lidt... Hej, vildt. Ja, det er lidt... Men er det også, fordi det er lidt et afsæt på en eller anden måde, hvor man så starter det? Altså starter sit projekt op med det, og det er jo, men de er jo også 8 år gamle, kan man sige, så det vil jo selvfølgelig også. Men i kurssammenhæng, jeg har ikke arbejdet med dem, nej. Jamen, det kan jo være mange ting, man kan sige. Hvis det er jo meget af sådan en strategisk proces, man ser folk tage det ind, så kan det jo godt være svært at finde et projekt, hvis det er en meget konkret problematik, man er inde og løse, ikke? Så kan det jo være svært at koble dem på. Så det er tit i de der sådan lidt større. Britta skriver faktisk ret relevant her, at hun arbejder meget med bias, og har tidligere lavet nogle af de første CSR-rapporteringer for mange år siden, så det er jo og Le her, der arbejder med CSR Awards i 2013. Med en samarbejdspartner, der var sådan lidt, jamen vi gør det jo bare, fordi det er sund fornuft, det behøver vi ikke tale højt om. Men så det har alligevel været inde. Det på forskellige måder. Super godt. Men jeg kan lige så godt være ærlig og sige, at det kræver ret systematisk tilgang, når man arbejder med de her verdensmål. Fordi det er bare... de kræver noget, og det siger måske også lidt sig selv, når der er 169 delmål, at det kræver ligesom, at man går lidt mere i dybden, end man måske har lyst til nogle gange, eller end man måske har tid til. Så det her med virkelig at give sig tiden til at dykke ned i dem. Det giver måske også mere mening i forhold til at prøve at dække sig mere ind, og så miste overblikket. Så det her med at gå i dybden er faktisk et meget godt guldkorn, synes jeg. Ja, og det er jo noget af det, som jeg også, når jeg har kørt det med blandt andet jer, som det at give tid til virkelig at gå dem igennem, og få kortlagt, jamen, hvor er det, vi har noget påvirkning, hvor er det, vi... vores aktiviteter spiller ind, og det behøver ikke kun være positivt, det kan jo også være negativt, så man bliver klar over, men hvor er det, vi... og at arbejde med ledelse og kultur, absolut.
Absolut, ja. Og altså, jeg har skrevet systematisk. Det kunne også være sådan meget, nu havde jeg et ord i dag tidligere, som jeg totalt har glemt, men i virkeligheden nok bare meget slavisk. Altså virkelig at gå dem igennem, hvis man i hvert fald gerne vil have maksimalt udbytte. Så det jeg altid arbejder med, når vi går i gang med det her, det er forskellige typer kortlægninger. Det kommer lidt an på, hvor virksomhederne er, hvad der er brug for hvis de er meget bevidste om deres forretning, og er meget bevidste om alle de aktiviteter, der sker, men så kan man godt hoppe direkte ud i bare at kigge på verdensmålene med det samme. Men for nogen er det måske rart lige at have et afsæt, der hedder, jamen, skal vi lige have lavet en interessentanalyse, så vi faktisk ved, hvad er det for nogle forskellige aktører, vi har at gøre med. Jeg tænker også, når man kommer op i størrelse eller en anden kompleksitet, jamen, så er det rart at have styr på. Hvor hvis man er en mindre konstellation og ikke har sådan helt vildt mange aktører, så kan det være nemmere ikke at lave den her del. Så er der også noget med at få kortlagt aktiviteterne. Det kan jo både være et værdikædeperspektiv, det kan også være sådan en helt klassisk business model canvas, den havde jeg totalt selv glemt på studietid, men så kom den lige op, så det kan man jo også. Men det er vel lige at få styr på, hvad er det egentlig, vi arbejder med, når man så har det på plads. Så kan man arbejde med det her kortlægning af påvirkning. Og der bruger jeg nemlig den her delmåls- eller verdensmålskortlægning, som jeg har lavet med jer, blandt andet. Hvor jeg faktisk bruger delmålsplakaten. Så hænger den oppe. Og den er altid super god, fordi den bliver sådan et godt samtaleemne, og man kan ligesom gå dem ret systematisk igennem og forholde sig til alle 17 mål. Og så se, hvordan er det, vi gennem vores aktiviteter bidrager til dem. Og det kan enten være ved, at man påvirker det ved at vise et godt eksempel gennem noget ansvarlig virksomhedspraksis. Det kan også være, at man forfølger et større mål til gavn for samfundet, og samtidig optimere forretningen. Det kan være sådan noget, at vi vil godt udfase fossile brændsler, det vil vi ikke være afhængige af, det kan være sådan noget. Og det kan også være, hvis man bidrager ved at levere et væsentligt positivt fodaftryk gennem en forretningsaktivitet. Så man kan ligesom anskue ens påvirkning på målene på ret mange forskellige, fra ret mange forskellige vinkler i hvert fald. Sådan så man ikke kun bliver meget stok på én vinkling, som jo nogle gange kan ske, når man går igennem de her processer, men ligesom se, hvordan arbejder vi fra forskellige vinkler, og også i de forskellige lag og i forskellige afdelinger. Det er jo meget forskelligt, hvad for nogle niveauer man arbejder på. Ja. Og det næste step, jeg altid så går til, det er prioritering. Og det er altid sådan en spændende størrelse, når man laver det her med virksomheder, fordi det kan være meget forskelligt, hvordan man vurderer, hvad man synes er vigtigt. Så der er en klar anbefaling at tage god styring, når man er i de der processer. Men noget af det, man sådan i hvert fald kan prioritere ud fra, det er sådan noget med, hvilket verdensmål er vi mest til stede på. Når jeg laver de her kortlægninger, så er det altid sådan noget med klistermærker eller nogle dutter eller noget. Ja, præcis. Alt det hyggeligt. Sådan, så at man ligesom kan se, jamen okay, på hver plakat er der ligesom sat nogle mærker, er der nogle af målene, vi er mere til stede på end andre. Ja. Så har det helt sikkert noget at gøre med, at det faktisk er her, man har den sådan, største reelle påvirkning, og også kan drive den største forandring. Men også kigge lidt måske i forhold til, hvor er der potentiale for værdiskabelse. Altså er der nogle mål, der åbner op for nye produkter og løsninger, ligesom vi har snakket om før. Eller måske et nyt kundesegment, eller interne indsatser. Det er jo også nogle gange det, der sker. Sådan, ligestilling mellem køn. Det er måske ikke så meget noget, vi tænker over her internt, eller i vores partnerskaber. Er det noget, vi skal til at gøre? Og jeg faciliterer i det. Så det prioriteringsværktøj, I ser herude, det er et, jeg nogle gange har arbejdet med, men det afhænger lidt af virksomheden. Nogle gange har det også bare været nærmest sådan stemmesedelsagtigt, at vi går ind og vælger de mål, man synes er aktuelle for virksomheden. Men det, der er allervigtigst i virkeligheden, det er at forvalte en kerne, og ligesom gruppere dem, og definere dem, hvorfor de her mål, hvad er formålet med dem, og sådan måske en overordnet tanke om dem i forhold til virksomhedens valg af dem, og hvorfor de er relevante. Så hvad er de primære, men også for defineret måske, hvad for nogle er potentielle. Altså det er også ret interessant at kigge på, hvordan kan de være det.
Men som Catherine Richardson fik sagt mega godt på et oplæg, jeg var med til en gang. Jeg har hørt hende sådan af flere runder, men hun var sådan, ja, men så når jeg er ude med virksomhederne, så vælger de jo altid alle de der mål, de er vildt gode til. Og så bliver det sådan, ja. Så hun var meget sådan, ja, måske tage 3 I er gode til, og så 3 I er dårlige til. Det var sådan en. Ja. Så man faktisk også får kigget på dem, hvor kan vi faktisk, altså hvor kan vi... Hvor er der plads til forbedringer, hvor kan vi rykke os? Lige præcis. Okay. Lige præcis. God idé. Og det behøver jo ikke at være sådan noget, at man er helt elendig, men det kan også bare være noget, hvor, hvor målet måske rummer flere delmål, som man måske ikke har tænkt over, eller hvor man godt kunne rykke lidt mere i forhold til, hvad man gør i forvejen. Er I med så langt derude? Nu står jeg jo bare og ævler løs. Så jeg håber, at alle så lige selv, den bliver klappet og thumbs up og sådan noget. Dejligt. Det virker til, at alle er med. Det er dejligt. Godt. Og det der så er ret væsentligt herfra, og man kan sige, at det her er en lang proces. Jeg plejer at køre de første 2 dele på en workshop, og det er intens nok. Så kan der være noget i forhold til konkretisering, som kan være rart at gøre bagefter, når det også lige er landet lidt. Men det her med at blive ret tydelig i forhold til, hvor skal det her arbejde bo? Altså hvor er vi i processen? Hvor skal det bo i vores strategiske udvikling? Skal vi sætte konkrete målsætninger direkte linket til målet, eller skal de påvirke nogle nuværende målsætninger? Skal det ind og gøre noget ved vores kerneforretning eller aktiviteterne? Det hvis vi har opdaget, der er faktisk noget, vi godt vil levere en løsning til. Skal det ændre noget i forhold til vores interessenter? Så er der også noget operationel forandring. Man skal overveje, hvor skal det bo der? I de interne processer og politikker, der er noget, vi kan få skrevet ind der og aktiveret mere, sådan så vi får taget stilling til de mål, vi har valgt ud. Og også i eksterne, altså hvis man er en, der arbejder meget sammen med leverandører, eller ligesom Change Group har, hvor leverandørerne er nogle af konsulenter, ikke? Så det her med sådan at kigge på ens forretning og se, men er der noget eksternt over for de samarbejdspartnere, vi har, som også kan tale ind i det her. Ja, og måske også, altså hvor skal det bo, men måske også, hvor kan det bo? Hvad har man selv af mulighed for, altså hvor højt oppe kan man have mulighed for selv at have impact som selvstændig konsulent, eller som change group, eller hvem man er, ikke? Jo, lige præcis. Ja, rigtigt. Og så er det også det her med at få defineret, jamen, hvad er formålet og vores tilgang til målene. Det synes jeg altid er virkelig rart, og især i de projekter, jeg har lavet, fordi der er det faktisk hele organisationen, der har været med, når vi har lavet det. Så det her med, ja, det skal det nemlig. Det skal det. Helt enig. Men det her med at få sat nogle ord på, hvorfor de her mål, og hvad er formålet med dem, sådan så det ikke bare bliver noget, man plastrer til. Hvis man ikke får taget aktiv stilling til det her, så vil jeg sige, så er det rigtig ærgerligt, at man har lavet alt det forudgående arbejde. Ja. Og også snakke lidt om, hvad er baseline, altså hvor står vi nu på de her mål? Og hvordan vil vi måle fremgangen på det? Det er også altid rart lige at få defineret målpunkter på det. Hvis det er noget på ligestilling mellem køn, jamen skal vi kigge på det i ejerkredsen, i medarbejderstab og alle de her ting. Eller i vores leverandører vil vi godt have et mere ligestillet ejerskab der. Altså alt muligt. Og så også få sat ned, jamen hvem er det, der driver det? Altså sådan, så man sikrer, at der er nogle repræsentanter, som vil drive den her agenda videre. Og også hvordan, hvornår tager vi det op? Ja. Fordi nu det her, mit afsæt er jo meget i det sådan strategiske udvikling, men hvordan er det så, vi får det forankret ud? Måske nogle arbejdsgrupper på de forskellige afdelinger, eller hvordan man nu er struktureret som virksomhed, sådan, så vi får det forankret forskellige steder, og få løbet det op i løbet af året, eller hvordan man nu har tænkt sig at gøre det. Ja, så det faktisk lever, så det ikke er noget, man starter på, og så hvem ejer det, og hvordan skal det drives? Ja, eller også så bliver det skrevet en strategi, men så er der ikke rigtig nogen, der løber med bolden. Med den konkrete. Ja. Jeg tror, at den her vil jeg efterlade til jer i virkeligheden til senere, men det her med at tænke lidt i, jamen, hvordan kan verdensmål den rammer for de her forskellige spørgsmål. Det er sådan noget, jeg synes er spændende at tage med ind, når man har snakken med virksomheder, der også skal konkretisere det, eller finde ud af, hvor skal det leve og alle de her ting. Jamen, så er det godt at stille sig de her spørgsmål. Det er sådan en lille inspiration. Fedt.
Altså med nogle arbejdsspørgsmål. Ja, i virkeligheden. At komme i gang. Ja. Og også hvis virksomhederne går i stå, fordi en ting er, at vi her kan synes, det er fluffy at snakke om, men virksomhederne synes det helt sikkert også. Yes. Det oplever jeg i hvert fald nærmest hver gang. Jeg tror ikke, jeg har været ude et sted endnu, hvor det bare er sådan nogen, der sidder på ryggraden og bare fuld styr på. Så er det meget fedt at have de her til at aktivere samtalen og ligesom finde ud af, jamen, hvordan kan de bidrage til vores forretning? Yes, det var den del. Det næste, vi skal snakke om, det er sådan lidt eksempler på, hvordan man så kan arbejde med verdensmålene sådan lidt mere praktisk. Jeg har prøvet at linke det op til noget af det, der eksisterer allerede. Netop hvis man synes, det kan være lidt svært at finde ud af, hvordan hænger de sammen med. Og også fordi samtalen om bæredygtighed og bæredygtig udvikling og sådan noget, der kommer hele tiden nye begreber til, så ESG det helt store, så hedder det CSR engang, så hedder det sustainability, det må vi ikke sige mere. Og mange forkortelser. Der kommer hele tiden noget nyt på. Og det er jo super fint, det er jo nok bare det, man altid vil se. Men jeg har prøvet at linke det lidt op til de ting, vi ligesom ved eksisterer i forvejen. Og som man også kan tage med netop, når en virksomhed er sådan lidt, jamen hvordan gør vi det, eller hvordan det nu ellers må være. Og jeg ved, at I skrev jo op til, eller forpligtede jer i forhold til UN Global Compact, så det var også en fin sammenkobling at lave der i forhold til verdensmålene, fordi i virkeligheden har de meget sådan fælles formål, det her med, at der er nogle vi skal drive noget bæredygtig forandring, og vi skal ligesom have alle med, og her er det jo så i virksomhedsperspektiv. Men selvfølgelig vil vi godt have, at virksomhederne forpligter sig til at gøre noget, og tage noget handling på de her indsatsområder, som de jo også har til fælles begge dele. Ikke? Det her med, at der er et fokus på miljø og klima, der er et fokus på mennesker og samfund, jamen hvad er, altså human rights, alle de her ting. Og jo også i forhold til økonomi og ansvarlig virksomhedsdriften har man, altså hvad med antikorruption og hvad med alt muligt andet. Der snakker de meget ind i virkeligheden de samme grundelementer og indsatsområder. Og så vil de jo rigtig gerne, altså lidt op til det første punkt alligevel også, det med, at de vil jo gerne have, at alle engagerer sig, og at både verdensmålet og UN Global Compact er jo har fokus på virksomhedsengagement. Altså hvordan kan vi få virksomheden til at tage ansvar og drive forandring. Men også forpligte sig og være tydelige i, jamen, hvad er det, vi har forpligtet os til, og hvordan tager vi det her ansvar. Og så er det jo også igen fokus på partnerskaber og fællesskaber, at det jo er sammen, når vi forpligter os, og jo flere der forpligter sig, jamen så skaber vi, eller kan vi i hvert fald skabe mere forandring, end når vi står som enkelte siloer og prøver at råbe højt, eller måske ikke, fordi det har man fået at vide, det må man ikke. Men altså uanset hvad, så er det meget det, de har til fælles. Jeg har også denne her illustration fra Dansk Standard, som de har lavet. Hos os er den meget utydelig, men jeg ved, at den er tydelig hos jer. Det står meget i hvert fald. Ja, småt. Yes, der har de prøvet, og jeg har også link til dem, så hvis I har lyst til at kigge på det senere, og ved, I har nogle virksomheder derude, eller er på nogle projekter, hvor man arbejder med standarder, så har de her prøvet at kortlægge, hvordan taler forskellige ISO-standarder og certificeringer faktisk ind i verdensmålene og hele den agenda. Og det synes jeg faktisk var et dejligt konkret eksempel. Så man lige kan få sat det lidt i perspektiv på den måde. Og så har danske arkitektvirksomheder også lavet en virkelig fin guide, som jeg egentlig synes, man kan bruge, uanset om man arbejder med arkitektur, byggeri eller ej, fordi de havde faktisk meget samme fremgangsmåde som mig selv, i forhold til, hvordan driver vi de her processer. Så de har også været inde og definere, hvordan påvirker eller har arkitektur indflydelse på de forskellige verdensmål, og også de her kategorier, som vi så i en af modellerne tidligere i dag. Så den kan man også gå til, hvis man synes, det kunne være spændende, hvor de også lægger vægt på den her prioritering, og ligesom viser sådan en fase af, hvordan kan vi få udvalgt dem bedst muligt. Så har Etisk Handel Danmark også lavet en super god guide. Det her, der står, den er rettet til mod tekstilbranchen, men hvis man nu har kunder i andre segmenter, så vil jeg våge påstå, at man også godt kan bruge den som inspiration til det i hvert fald, at se, jamen, hvordan er det vores leverandørdialog og den måde, vi samarbejder med vores leverandører på, faktisk går ud og påvirker
dem, og jo så også den påvirkning, der er på verdensmålene. Så hvis man laver det her initiativ eller tiltag, jamen, hvordan kan vi så faktisk rykke noget positivt på et delmål? Så den ligger også derude. Ja, det var sådan den meget konkrete del af det. Ja. Jeg håber, at jeg kunne bruge det indtil videre. Fordi den næste del er i virkeligheden bare lige kort, sådan en, hvordan andre virksomheder har brugt verdensmålene. Så kender I nogle virksomheder, der arbejder med verdensmålene? Jeg har name-droppet et par stykker. Ja, men, det kan man jo også skrive. Men hvis man nu lige vil udfordre det selv, så kunne det jo være, at man kendte nogen, som gjorde. I må gerne bare skrive i chatten, hvis I har et konkret eksempel, eller hvis I bare har en andel gør. Spændende, ja. Eller bare sende en eller anden sjov emoji, hvis I kender nogen, der gør, men ikke lige gider at skrive det i chatten. Det er jo også fair nok, hvis man er lidt lige skal vågne her til morgen, og ikke er helt frisk på at skrive. Arla, Bestseller Foundation, spændende. Alright. Jeg har lidt case-eksempler med, men jeg springer lige nogle af dem over, for jeg synes... Vi har lidt over 22 minutter tilbage. Er det rigtigt? Wow. Jamen altså... Nej, det har vi da ikke. Nej, det er 17 til den. Ja. Vi har lidt... lige 12-13 minutter. Der er også Ørsted, ja. God eksempel. Du taler så medrivende. Kan vi ved at snakke 22 minutter, easy. Ja. Nej, men jeg har i hvert fald bare nogle case-eksempler med, og I får jo slidesen, så kan I også kigge på dem. Og I kan også selv søge dem frem, og I har jo selv også nævnt nogle gode eksempler, men det er i hvert fald bare for at vise de forskellige tilgange til, hvordan andre har gjort det, og nu nævnte jeg jo Novozymes helt tilbage i starten, fordi de tænkte faktisk ret tidligt ind i deres strategi, sammen med Novo Nordisk også. Så det de har gjort, det her er for deres rapport i 2019, så den er lidt gammel, men jeg synes jo stadigvæk, den demonstrerer fint, hvordan kan man tage det med. Hvor de jo så har været inde og beskrive, jamen, hvordan er det, vi forholder os til det her mål, igen tilbage til det der med at få defineret. Og så har de lavet en kort kommentar til, jamen, hvordan har vi så arbejdet på det her mål i 2019? Ja. Hvad er der sket af udvikling på det, og hvad har vi ligesom haft fokus på? Som jeg synes er en rigtig, rigtig fin måde at gøre det på. Og det er jo også noget af det, der kan vise over for modtagere af de her rapporter. Jamen selvfølgelig kan der være nogle ting, som måske har været nemmere at rykke på end andre, og det er jo, jeg tænker jeg, er meget normalt for mange virksomheder, at der er noget, der kan få lidt mere fokus, eller noget forandring, der kan være nemmere at drive end andet, og så er det jo også en fin måde at få det kommunikeret på. Så har de lavet sådan en generel indflyvning til verdensmålene og deres arbejde med dem, sådan helt overordnet. Og så har de faktisk i deres strategi i den her delt det ned på deres forskellige produktområder. Ja, ret interessant. Ja. Så i deres Household & Care, så har de sådan en generel, hvad for nogle tal har der været der, og hvordan er det gået i 2019, og hvad tænker vi på for 2020. Og så har de så lavet den her meget lille ydmyge kasse nede i hjørnet. Men i hvert fald i forhold til, hvad for en impact har det her område så på målene. Hvad for nogen, men også hvilken. Hvor de jo så her har fokus på, at de reducerer forurening af vand. Blandt andet skriver de jo så, det kunne være fedt, de lige havde skrevet måske lidt mere. Men det kan man trykke videre og læse mere om, hvis man vil. Så har Merkur andelskasse, bare for at tage lidt i forskellige størrelser. Nogle Novozymes og nogle Nordisk, nogle store nogen. Så det her med at prøve at kigge på, hvordan kan en mindre virksomhed også arbejde med det. Det her med Merkur andelskasse. Og det her fra deres 2022-rapport, så den nyeste, der ligger, de havde det også med i deres 2021. Men igen en generel indflyvning til, hvordan har de tænkt det ind, og hvordan forstår de deres påvirkning på målene. De er jo sådan en spændende en, der påstår, eller i hvert fald skriver, at de på en eller anden måde gennem deres kunder og produkter egentlig har berøringsflade med alle 17 mål. Det er ret interessant. Men har jo så fokuseret sig på nogen i forhold til, hvad kan de drive indefra og ud. Okay. Ja. Så der har de verdensmål 4 og 5 og 7 og 12 og 13 og alt muligt. Og ligesom været inde, lidt ligesom Novozymes havde gjort, beskrive, jamen hvad er det,
hvad er relationen til det her mål, hvad har vi ønsket at skabe af forandring med det, og så også en status på 2022, jamen hvad der så sket på det her mål. Nu gad jeg jo godt læse det op, jeg kan simpelthen ikke se det, men jeg ved, at de på ligestilling mellem kønnene har haft en meget sådan intern proces i gang, og nu kunne skrive, at de i 2022 havde opnået halv-halv, altså på, hvad hedder det, ledelsesniveau er jeg ret sikker på, eller var det i bestyrelse? Det kan jeg ikke lige huske, men det kan I læse derude i hvert fald. Så det har de haft, det har de haft fokus på, og så også, hvad for nogle projekter går vi ind i forhold til at støtte vedvarende energikilder, og alt muligt. Så der er mange tilgange til det, og Mærsk har også lavet sådan en meget udførlig rapport på målene, hvor de virkelig er inde og definere, altså helt ned på delmålsniveau, og hvordan er det så, at de forskellige risikoområder taler ind i verdensmål, og hvordan ønsker vi så at sætte mål på de forskellige år og rykke noget forandring. Og så har de nemlig også lavet sådan en fin forklaring på, jamen hvorfor betyder det noget, og hvad er ambitionerne på de her mål, som jeg synes er ret fine. Ja, det er også et godt eksempel. De har også helt sikkert også nogle, altså noget kapacitet, der kan rykke noget i forhold til at lave det her arbejde, men jeg synes, det var en virkelig fyldestgørende måde, de har gjort det på i hvert fald. Ja, noget argumentation bag, hvorfor, ikke? Lige præcis, og helt ned, altså det er jo der, hvor jeg synes, det er fantastisk at se de specifikke delmål, hvor de virkelig har været nede og lave referencer til det, ikke? Så det bliver endnu mere konkret. Så det var det, jeg havde til jer i dag. Nu vil jeg ikke og er det smukt inden for tidsraum? Ja. Jamen, jeg ved ikke om... jo, jeg tror... Ditte, du har en hånd? Eller var det sådan en... Eller var det en thumbs up? Men hvis I har nogle spørgsmål, så endelig bare skriv dem i chatten. Også dig, Ditte, hvis du har nogle spørgsmål og har rækket hånden op. Men også jer andre, vi har tid til spørgsmål. Så lad os... dejligt med en hyldest. Dejligt, ja. Og ellers, hvis I bare har andre betragtninger, eller et eller andet, I har lyst til at dele, så giv den endelig gas. Jeg har jo samlet det hele til jer, så I får det, og det næste slide, der egentlig lå i præsentationen, som jo ikke er et punkt, jeg sådan vil tale om i virkeligheden, men det er bare sådan en inspiration til videre arbejde, hvis man synes, det er spændende. Og også hvis man går videre med det og arbejder med nogle virksomheder omkring det, så er det ret vigtigt med den her design guide i forhold til, hvordan man må bruge logoer og ikoner og sådan noget. Det er altid godt lige at, det er altid godt lige at have styr på det. Det i hvert fald, så man ikke får hænderne i maskinen, håret i maskinen. Ja, lige præcis. Ja, men Camilla, vi har lige et spørgsmål, hvor der står, hvordan sikrer man en høj medarbejderinvolvering? Og sikre at holde gryderne kog også, at der er afholdt workshops i virksomheder? Jeg vil sige, noget af det, jeg har erfaret, det er helt sikkert, at man... altså jeg kører jo tit, nu kører jeg også mindre størrelse virksomheder, men det her med, at vi faktisk har alle med. Og jeg kørte faktisk den her workshop en gang, hvor vi havde nogen med fra deres repræsentantskab, vi havde nogen med fra bestyrelse, vi havde nogen med fra... altså vi havde medarbejdere repræsentant med, og vi havde ledelse. Ja, det var en god pointe, Jon. Så det her med at få inddraget rigtig mange i workshopsene, så at man kan drive den viden videre ud, der hvor man sidder. Men helt sikkert også, når man går derfra og i de her workshops, i forhold til den her konkretisering, som jeg snakkede om tidligere, få nedsat en generel arbejdsgruppe, der gerne vil drive det her frem, og det er altid federe, hvis det er nogen, der er lidt passioneret omkring det, fordi så kan man også sikre, at der rent faktisk bliver prioriteret noget tid, og også give dem nogle anbefalinger til, hvordan kan vi prioritere det i vores drift, fordi det er jo tit det, der sker, det er det, vi ser, at så går der drift i den, men hvis man kan give nogle anbefalinger, måske sætte et møde af en gang om måneden af et par timer, så kan vi snakke om det. Og så finde ud af, jamen, er der noget af det fra den her generelle arbejdsgruppe, der gerne vil drive det? Hvordan skal de samarbejde med dem, der sidder med indkøb? Hvordan skal de samarbejde med dem, der sidder i HR? Eller hvordan skal de samarbejde med dem, der sidder i kommunikation eller med ledelse? Alle de her ting, så der er et eller andet bindeled, der hele tiden holder det fast, og som kan tage kontakten med det, hvor det ellers skal ud og bo, som man jo så har snakket om.
på de her workshops forinden, ikke? For så ved man også, hvem ejer det, hvem er det konkret, og hvem tager kontakt til de forskellige lige præcis. andre afdelinger eller interessenter eller leverandører. Ja. Det er i hvert fald mit bedste bud, men det er jo altid en udfordring. Og det er ikke så tit, jeg har været med ude i processen bagefter, men jeg har da heldigvis set succes med det, med den måde, som jeg lige nævnte her. Ja. Præcis. Og du så jo lige Jons kommentar hurtigt, men hvor han skriver, at han mangler et delmål om sustainable workplace, altså mindre stress. Og den er rigtig svær, da der mest er fokus på tredje verdenslandes arbejdsvilkår. Ja, og det er det. Og det, der er interessant, det er jo, at man har et verdensmål 3, der hedder, sundhed og trivsel, hvor at trivselsspørgsmålet faktisk kun fylder i et delmål, hvilket vi af flere omgange i det netværk, jeg sidder med, af verdensmålsambassadører har snakket om, at det faktisk er ret problematisk. Fordi så har man trivsel med i overskriften, men det fylder faktisk ikke særlig meget med i selve delmålene. Og også, man kan sige, der er også sket noget med udvikling. Vi snakker også i forhold til med ligestilling mellem køn. Hvorfor er der kun fokus på kvinder? Skal det ikke være alle mulige andre køn, og nu man ved, at den sådan agenda også har ligesom udvidet sig, men der er målene jo også bare for 2015, så det er også sådan, der sker noget. Men jeg er helt enig, Jon, virkelig god pointe, der mangler noget der. Ja. Og det er jo også noget, der går ind i Inner Development Goals, og det er et emne, som vi nok kommer til at tage op som webinar her i 2024 herinde hos os i Change Group. Ja. Som også er en mega spændende agenda. Der er jo summit i næste uge. Jeg gad godt selv have været til det. Det lyder mega spændende. Jeg har også kigget på det. Ja. Perfekt. Godt. Jamen, hvis der ikke er flere spørgsmål, så vil jeg bare lige huske lige at sige, at vores næste webinar her hos Change Group, det bliver den 2. november og samme tid 8:30 til 9:30. Og det er emnet, når bæredygtighed bliver til lovkrav. Og der dykker mine medværter, det bliver nok Silke, vi har inde her, ind i de kommende lovkrav og få styr på dem og hvordan de har impact i de fremtidige projekter. Så det er næste webinar i rækken. Og så vil jeg også lige sige, at hvis man ikke kan få nok af bæredygtighed, og man har brug for at lære mere, så holder vi altså et intensivt 2-dages kursus herinde hos Change Group her den 29. og 30. november. 8:30 til 17, hvor det er målrettet dig som freelance-konsulent, der har behov for et konkret sprog til, hvordan du bruger bæredygtighed i dit arbejde. Så det er rigtig, rigtig spændende. Så hvis du ikke kan få nok, så endelig kontakt os i Change Group for at høre mere om kurset, og ellers så se videre på vores hjemmeside. Og så indtil da, så glæder vi os bare til at se jer igen den 2. november til næste webinar. Og nej, der er ikke sendt invitation ud til den 2. november endnu. Det bliver der her senere i dag, eller i hvert fald i løbet af ugen. Men det er ikke kommet endnu, men jeg kan love jer, at den er lige på trapperne. Så med god ro og orden og et minut tilbage, så vil jeg bare sige tusind tak, fordi du ville komme, Camilla. Tak. Jeg er glad for, at jeg fik lov. Jeg elsker det jo, så det er bare så fedt. Det er dejligt. Det gentager vi en anden gang. Og tusind tak til alle jer, der har været med, og de fleste af jer har været med hele vejen. Så det er vi jo så taknemmelige for. Ja, og godt engagement i chatten og gode spørgsmål. Det er virkelig dejligt. Perfekt. Jamen, tusind tak for jer, og tak til dig, Camilla. Og så ses vi igen i november. Hej med jer.